Hej Dagen. En ting, som jeg faktisk har gået og tænkt over længe, nu hvor der jo sådan set er ved at være den der mærkelige, underlige, hvad kan man sige, opfattelse af folk på overførselsindkomst. For eksempel kontanthjælpsmodtagere, førtidspensionister eller andre som arbejdsløse. Der er jo selvfølgelig den holdning blandt folk, nok mest den yngre generation, fordi de jo selvfølgelig ikke forstår så meget. Det er selvfølgelig generelt, for det kan sagtens være, at du ved alt, og det er jo selvfølgelig godt for dig, men prøv nu lige at høre efter den her video, inden du begynder at skrive ned i kommentarerne. Det er jo så den der holdning med, at de folk, der går på arbejde, det er som om, at de er mere værd. De er sådan førsteklasses borgere, de bidrager til samfundet. Men så er det så her, jeg så tænker på, ja, de laver da noget produktivt, men hvor mange af dem, der arbejder, handler rent faktisk her i landet? Hvor mange handler ikke i udlandet via nettet? Og så bidrager du jo ikke med en skid. Men mig derimod, jeg er på overførselsindkomst, altså førtidspensionist. Jeg har så ikke noget arbejde. Jeg laver ikke noget produktivt. Nej, det har du selvfølgelig fuldstændig ret i. Men når jeg så går op og handler, alt det jeg køber ind i en dansk butik, der er varen jo bestemt af 25% moms og ellers afgifter. Det vil sige, det er jo penge, der ryger tilbage i staten igen, i og med at den er købt her i landet. Lad os sige for sjov skyld, jeg køber en fjernstyret bil hos morfars. Den pris, den er jo med moms, så det vil sige, så er jeg med til at give 25% af den bil tilbage til danske stat. Men dig, som for eksempel går ind og køber bilen hos Modelsport UK eller andre steder, som ikke er dansk eller inden for landets grænser, ja, så går Danmark jo tabt af den moms. Og det er faktisk det, der er det stigende problem. Så egentlig så burde man jo rent faktisk lige tænke sig lidt om, inden man begynder at se ned på dem, som ikke har noget arbejde. Det eneste, du kan have ret i, det er, jamen de laver nok ikke noget produktivt. Nej, det er jo sikkert nok det, de ikke gør. Men de bidrager jo faktisk til samfundet, fordi nu skal du så tænke på, inden jeg får min pension, der river de jo en vis antal kroner af til skat, inden jeg overhovedet får min penge. Og de penge, jeg ellers bruger i butikker, der får de jo yderligere 25% af den købte vare hver gang. Så man kan jo sige, at jeg bidrager jo faktisk med temmelig meget igen, selvom jeg alligevel får. Så man skal nok lige vide lidt, hvad man rent faktisk snakker om, fordi man skal ikke sidde ned på dem, som ikke har, fordi der har jo altid været den der tese med, at der findes jo arbejde til dem, der ønsker det. Både ja og nej. Nu lever vi i en verden, hvor der er stigende grænsehandel, virksomheder flytter til udlandet, eller centraliserer sig steder i landet, for at de kan have store virksomheder, hvor de sparer medarbejdere. Hvor i alt det mener du, at du har større chance for at få arbejde, end selve din nabo har? Den findes ikke længere. I og med, at der er stigende interesse for at handle uden for Danmarks grænse, fordi folk kan få den fikse idé med, at det er for dyrt. Ja, det er jo klart. Jeg betaler også 5 kroner. Eller altså, jeg betaler 5-6 kroner for en flaske mælk. Det gør du garantrisse også. Du tjener garantrisse også mere end mig om året via dit arbejde. Har du behov for at få en krone ekstra i timen, eller en ekstra fridag, eller whatever, kort sagt, det koster din chef penge. Det hele kernen ved det hele det er, at jo mere du vil have i løn, desto mere skal din virksomhed jo sælge og tjene, for at kunne få råd til at give dig løn. Og hvis det ikke rigtig kan lade sig gøre, ja, så er det jo så det,
Altså selve enten, så må han jo ikke, altså enten må han fyre dig, eller du vil, eller du bliver nødt til at gå i smulmindelig løn. Fordi at din løn er jo sådan set i princippet bestemt af, hvor meget han kan sælge. Og hvor meget han sådan set tjener. Og det er jo faktisk det hele den der spiral, den faktisk sådan set går op i. Den kan måske starte ned i Indonesien, hvor der måske sidder nogle folk og får skålet rigs om dagen for at stemple logo på nogle forskellige modstande. Hvis de så lige pludselig vil have to skålet rigs om dagen, jamen altså, så bliver det selvfølgelig dyr hele vejen op, nøjagtigt samme som fødekæden. Men når man ser på sådan et land, som vi har her, hvor folk jo i princippet har, hvad de sådan set i hvert fald skal have, man behøver jo ikke have to store BMW'er stående ude i carporten på sine 3 millioner villaer, og eventuelt spise strygens pålæg. Så kunne man måske godt lige tænke, men hvad kunne jeg i hele taget undvære, i stedet for at jeg skal skrave penge til mig hele tiden, fordi man skal jo hele tiden huske på, for at du kan få, er det også andre, der skal tjene for, at du kan få. Sådan gælder det jo sådan set hele vejen. Og man kan jo sige, at man siger, jamen altså, mit arbejde er da sådan set mere værd. Altså, ja, nogle arbejdsgrupper burde faktisk få mere løn, og så er der andre arbejdsgrupper, som faktisk er sådan set, hvad kan man sige, overbetalt. Men det er jo en helt anden debat. Hele problematikken er jo i, at med at folk, de ser ned på folk, der ikke bidrager til samfundet. Og jeg vil godt se de folk, som ikke bidrager til samfundet, fordi 80% af samfundet er brugerbetalt. Alt, hvad du køber ind, er i hvert fald 25% af prisen, det er moms, og så kommer afgifter og pisse lort og møg oveni. Det ryger jo tilbage i statskassen. Så hvem er det lige, der ikke bidrager til samfundet? Fordi selv en kontanthjælpsmodtager, han betaler jo også skat, inden han overhovedet får sine penge. Og ud af de penge, ja, der handler han jo ind i danske butikker, altså ergo han afleverer faktisk en pæn stor del tilbage til staten igen. Så man kan jo sige, summa summarum, jamen så kan man vel sige, at staten mister måske faktisk 20% af de penge, de giver ud til folk, som hvad kan man sige, ikke laver noget, produktivt. Altså nu ved jeg så ikke helt nøjagtigt tallene, så nu er det sådan bare lige sådan, for at lige give sådan en idé om sådan, hvordan jeg også lige selv, sådan lige, hvordan jeg skal kunne forklare det. Men det er ingen grund til at se ned på folk, der ingen arbejde har, fordi de betaler også tilbage til staten, via når de køber her landet. Jeg ser nu mere ned på dem, som rent faktisk køber bevidst i udlandet. For at de kan sige, jamen så kan vi jo spare. Ja. Men det er jo så også selv de samme personer, som ser ned på folk, der ikke har noget arbejde, fordi de ikke laver noget produktivt, eller ja, du får det bare for at sætte på den flade. Ja, men det kan da godt være, at den person er i en situation, hvor det måske ikke lige er muligt. Man skal også lige tænke lidt ud over sin egen lille næse også. Men summa summarum er, at man betaler tilbage til staten, uanset om man har et job i Novo Nordisk, eller om man er maskinarbejder, eller om man er på kontanthjælp, eller om man er pensionist. Man betaler tilbage til staten via moms af de varer, man køber herhjemme. Men hvis du køber uden for landets grænser, ja, så bidrager du ikke med noget. Skal vi se, det er faktisk dem, du skal være efter. Du skal ikke være for dem på kontanthjælp, du skal være for dem, der handler i udlandet. Det er sgu dem, der bliver et problem. Det er faktisk dem, der kan koste dig din arbejdsplads. Hvis de finder ud af, at hallo, ved du hvad? Varene, de tjener sgu skide godt i England. Vi betaler for meget transport til at transportere til England. Bufsi, vi lukker butikken og rykker teltene til England. Så sparer vi transporten, fordi det er billigere at eksportere til Danmark, end det er fra Danmark. Det var sådan, jeg mistede min virksomhed, da jeg arbejder som plastmand, de flytter til Polen. Fordi det er billigere at producere plastik i Polen og transportere det til Danmark, end det er at producere det i Danmark og transportere det til Polen. Derfor mistede jeg mit arbejdsplads, i og med det var en eksportarbejdsplads.
Det kunne også vel sagtens være, at det var dig, i og med, at du måske også hjælper med til at sige, jamen, de tjener sgu mere i udlandet. Så bliver fabrikken, eller den virksomhed, nok ikke ret længe her i landet, fordi det er dyrere at transportere det ud af landet, end det er at transportere det ind af landet. Jeg vil sige rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med, og håber, du kunne bruge den her video for at lige skabe lidt mere klarhed over på, hvem man rent faktisk burde se ned på. Hej!